Du har været med i mange år her på friskolen i Årte. Hvorfor blev det egentlig lavet som friskole? Jamen, folk var glade ved den skole, der lå her, den kommunale skole, og derfor ville man ikke bare godvilligt gå med til, at den blev lukket. Så ville man prøve et alternativ, og det blev, at det blev friskole. Og det synes jeg, der har været sjovt at være med til. Var det sådan en slags protest? Ja, det var det helt sikkert. Og der blev vel for første og eneste gang demonstreret, gået i demonstrationstog nede i byen, inden et byrådsmøde, for at vise, at vi ikke bare godvilligt lå os lukke. Du har været med her på skolen siden, før den blev friskole også. Ja. Har der været nogen forskel i at være leder af en almindelig folkeskole, så efterhånden, som ja, blev friskole? Det er jo en stor forskel at være på en folkeskole, hvor man egentlig har de overordnede retningslinjer fra ministeriet og fra en kommunal leder, og så til at pludselig blive friskole, hvor man egentlig står med hele ansvaret og hele arbejdet selv. Det er virkelig en forskel. Ja, den hedder jo de tre år. Har skolen haft nogen tilknytning til kirken også som folkeskole? Ja, vi havde lidt. Altså, når det var juletid, så var vi gerne i kirke og høre, hvad hedder den? Juleevangeliet. Nå, jeg hører juleevangeliet, ja, det var lige det. Ja, men ellers har vi ikke haft så meget. Jo, så har børnene herfra jo gået til konfirmationsforberedelse. Og i begyndelsen, jeg var her, blev den afholdt her på skolen, fordi det var ikke nogen konfirmationsstue henne ved præstegården. Men den blev så bygget en 3-4 år efter, jeg var kommet. Ja, fra Bjergårde Friskole, hvilken rolle spiller den her i samfundet? Jeg vil sige, at den ligger her jo og er en stor og vigtig del af lokalsamfundet, forstået på den måde med, at Årte og Frøbjerg har jo slået sig sammen og dermed har et fælles ejerskab til skolen. Så på den måde spiller den en rolle, at man har kæmpet for den her skole, og det er egentlig områdets skole. Den har jo et udgangspunkt i en almindelig folkeskole, men som årene går, så opdager man, at man har nogle værdier, som man synes er vigtige at give børnene. At vi tager jo udgangspunkt i at faglighed og kreativitet er hinandens forudsætninger. Og det var en af de første teser, vi egentlig satte op, som at udvikle skolen ud fra. Så de sidste 6 år har vi egentlig været et udviklingsprojekt omkring værdier og holdninger og den almindelige hverdag, sådan så at det, man siger, det er også det, man gør. Det, vi lægger vægt på, det er, at vi skal have en hverdag, hvor der er fyldt med glæde og nysgerrighed, men også med respekt. De tre nøgleord, dem har vi i dagligdagen. Og respekt, det vil sige, at man egentlig, at vi tager udgangspunkt i, at børnene kommer med det bedste, de har, og byder ind til det forpligtende fællesskab. Og det forpligtende fællesskab, der er det, at man giver det bedste, man har, og så får man også det bedste igen. Det kan være en lidt naiv forestilling, men det er det, vi egentlig arbejder ud fra. Har skolen tidligere haft en sammenbindende funktion her i lokalområdet, eller er det noget nyt? Den har vel egentlig haft et endnu større dengang, fordi det boede alle lærerne lige her ved siden af skolen. Lige her på Orte Weismark boede der 4 lærere, og inspektøren og pedellen. Og derfor har de jo været en vigtig del af lokalsamfundet, også som undervisere i idræt i fritiden og sådan nogle ting. Det er det jo ikke mere nu, når folk de bor i Odense eller Middelfart, eller hvor de bor henne. Så har de en anden funktion på stedet end dengang. Du mener altså, der er forskel på, om lærerne bor på stedet, eller de kommer ud fra? Ja, det er det. Det er der stor forskel på det. Men jeg synes da, at man får jo i sådan en lille lokalsamfund, bliver man jo ret måske indspist, eller man får ikke så mange impulser udefra, når man bor her alle sammen. Hvorimod nu kommer lærerne fra alle steder af Fyn, og så kommer der mange, mange nye input, som man ikke havde dengang. Er det noget, der ligesom er indeholdt i målsætningen? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, det er. Men derfor er det jo også en del af den naturlige udvikling, der har været i samfundet, at man er mobil alle sammen. For 20 år siden, der var det jo fint, hvis man havde en cykel. Så klarer man sig godt. Det er jo ikke en naturnødvendighed, at der skal være nogle forretninger til børn. Fordi det handler om i frikvarteren, det er jo egentlig at bevæge sig og,
og at få luft. Og vi har ikke nogen børn, der giver udtryk for, at det er nødvendigt at have en købmandsbutik i nærheden. I lægger meget vægt på bevægelse. Det gør vi, og derfor har vi det også sådan, at man snakker meget om, at børn de sidder mere og mere ned i løbet af dagen, og det er, at skolen er meget lidt bevægelig. Så vi starter egentlig alle de små klasser, dem starter vi med at løbe med om morgenen, og så går vi ind efter morgensang, og så går vi ind til timerne. Og så er alle egentlig ude i frikvarteret, også de store, fordi at meget ofte så er det, at man hører, at, det, at børn de bevæger sig for lidt, de er overvægtige, og, men at følge op på det og sige, hvad er så sundt for et barn, det har vi så mulighed for at gøre, fordi at, den frihed har vi jo som friskole, at sige, at de skal ud i frikvartererne. For eksempel har vi et friluft, hvor vi har fået lov til, at nogle forældre har et skovstykke lige nede bagved. Der har vi købt et stort telt, og der er vi så ude med en gruppe børn hver eneste tirsdag og har friluft der. Har skolen nogen som helst samarbejde eller tilknytning til kirken? Altså skolen er jo i sin grundholdning både upolitisk og jeg har ikke nogen specielt religiøs tilknytningsforhold. Men man kan sige, at kvæg er det sådan et lille samfund, så er det jo rart, at man kan bruge kirkerummet. Og det har vi gjort på forskellige måder. At vi har haft krybbespil dernede i år, og ellers har vi været nede til julegudstjeneste. Så har vi børn, der går til konfirmationsforberedelse. Og da vi også har børn ude fra Frøbjerg Orte, fra Tommerup og Vissenbjerg og Glamsbjerg, så er det jo også sket at se, at de børn, de vælger sig at blive konfirmeret i Orte Kirke. Så har vi desværre haft den ulykkelige situation, at vi har haft et barn, der er død af kræft. Og der var det jo rart at kunne trække på præsten til at komme og fortælle om liv og død i forbindelse med Emil, som drengen hed, død. Så på den måde kan man sige, at man har fået samarbejdet. Du er ny præst her i Frøbjerg Orte. Yeah. Hvordan er det at være ny præst i lille landsogn? Det synes jeg er dejligt. Og det har noget at gøre med, at jeg synes, det er godt, at der er sådan en tilpas arbejdsmængde, kan man egentlig godt sige, som gør, at jeg får tid til nogle ting, som jeg også har lyst til at lave i mit arbejde. For eksempel sådan noget med at tage ud og på besøg hos folk, der er syge. Eller det kan være i andre situationer, hvor jeg synes, det er rart. Jeg kunne forestille mig, jeg ved det jo selvfølgelig ikke helt, men jeg kunne forestille mig måske, at i større bysogn eller forstadssogn, at der ville de kirkelige handlinger, sådan som begravelser, tage meget tid i forhold til, hvad det gør her. Så det ville være mindre tid til de andre ting. Havde du nogle bestemte visioner for dit arbejde her? Ja, jeg tænkte, at det kunne være spændende netop at komme til et landsogn og se, hvad er der af traditioner her, og kan jeg måske selv bidrage med nogle andre og flere. Og der kunne jeg for eksempel nævne vores allehelgensgudstjeneste i november, som vi holdt, som jeg synes var en god gudstjeneste. Det er der, hvor man mindes de afdøde, og hvor vi i hvert fald tændte lys for dem, der var døde i løbet af det seneste år. Er det ikke noget, man har gjort tidligere her? Nej, det er det vist ikke. Det er det ikke. Okay. Har du andre nye tiltag, om man så må sige? Jeg vil gerne lave for eksempel familiegudstjeneste. Det har jeg prøvet. Det var så godt nok i Skydebjerg. Jeg er jo også ansat i Skydebjerg Sogn, samtidig med, at jeg er i Orte. Men i nær fremtid, så skal vi også prøve det her i Orte. Har du nogen forestillinger om, hvordan det skal foregå? Ja, jeg har jo prøvet sådan at involvere for eksempel mine konfirmander lidt i gudstjenesterne. Det har jeg gjort sådan i forskellige gudstjenester. Det er de altid meget villige til at gøre. De deltog i Allehelgens gudstjenesten med at tænde lys.
Og de har også i adventstiden har de spillet på nogle instrumenter, de godt kan spille på, og der er nogen, der har sunget lidt. Så det synes jeg er en god måde sådan at involvere konfirmander på. Så ligger der jo en friskole ikke så langt herfra. Har du noget samarbejde med dem? Det er begyndt, sådan synes jeg. For eksempel så var de oppe og opførte et krybbespil, 3. klassen dernede fra, her lige før jul. Hvor vi så kombinerede det med sådan en slags juleafslutning også for skolen, hvor hele skolen var oppe i kirken. Og det synes jeg var godt. Fordi jeg synes, det er meget naturligt, at vi har et godt samarbejde, når nu der ligger en skole så tæt på og i sognet. Ja, og skolen er jo også blevet en stor del af samfundet her. Ja, og det synes jeg er godt. Hvem er den mest centrale del her i sognet? Er det kirken eller friskolen? Ja, det er jo meget svært at svare på. Men jeg tror, jeg vil svare på den måde, at da man talte om at nedlægge skolen, da den ikke var blevet friskole endnu, der ville folk jo ikke være med til det. Så derfor blev friskolen oprettet. Og så kunne man jo prøve at lave det tankeeksperiment. Man sagde, hvem, nu hvis der kom nogen, for eksempel biskoppen, og sagde, nu nedlægger vi kirken her i Orte. Må folk ville være med til det? Det tror jeg faktisk ikke, de ville. Så jeg vil sige, både skolen og kirken er uundværlige her i Orte. Altså, jeg kunne ikke forestille mig byen her uden de to. Ikke nogen af dem. Det kunne jeg ikke. Nu er vi jo så trådt ind i Orte Kirke. Og jeg kan sige, at noget af det første, jeg selv lagde mærke til, da jeg kom her i kirken allerførste gang, det var de grønne planter. At der er grønne planter i en kirke, det synes jeg var mærkeligt. Og jeg tror egentlig heller aldrig, jeg har set det andre steder. Men faktisk, så kan jeg godt lide det. Jeg synes, det er rart at komme ind i kirken og se planterne. Og ellers kan vi jo se, at det er et stort kirkerum. Sådan stort i forhold til landsbyen her. Men der skal vi jo så også huske på, at Orte jo har haft et betydeligt større befolkningsgrundlag tidligere. Af selve den oprindelige kirke, helt tilbage fra romansk tid, er der ikke ret meget tilbage. Der er en lille smule tilbage i skibet her. Men ellers så er det meste af skibet og tårnet blevet bygget om i 1800-tallet. Og ellers så vil jeg jo nok tro, at alteret her er det næste, man virkelig bemærker her i kirken. Og det er jo et meget flot alter. Det er sammensat af to dele. Man kan se, at den nederste del er Kristus på korset, og det er de 12 apostle, nogle helgener. Og så den øverste del, den forestiller den hellige familie, det vil sige Jesusbarnet med sin mor Maria og Marias mor Anna. Og det er den øverste, som man tror stammer fra Claus Bergs værksted. Vi er ikke helt sikre, men det var Claus Bergs værksted i Odense, som også har skåret Odense Domkirkes altertavle. Den er fra ca. 1525, den øverste, og 1450, cirka, den nederste del af altertavlen. Det er så Orte Kirkes alterkalk. Det er faktisk et stort klenodie for vores kirke, fordi den er givet i 1729 til kirken af Frederik den 4. Han har simpelthen givet den til Orte Kirke. Så skete der det i 1800-tallet, at befolkningstilvæksten var så stor, at alterkalken her faktisk blev for lille. Der kunne simpelthen ikke være vin nok i kalken. Så derfor så blev den afskrevet, som der også står her inde i kalken, der står Orte Kirkekalk, udsat 1876. Og det vil altså sige, at fra og med 1876 blev den ikke brugt her i kirken mere. Hvad der så egentlig er sket med den, det ved vi ikke rigtigt. Men i hvert fald, så har nu Orte Kirke fået den tilbage igen, generhvervet den og købt den med hjælp af Justine og A.P. Møllers fond, sådan at vi i 1999
har købt den tilbage igen. Nu er den stor nok til det vin, der skal være i den nu. Og man kan se, den har ikke nogen helletud, som de fleste andre alterkalke har. Det er jo altså fordi, at den oprindeligt har været brugt sådan, at præsten simpelthen har holdt den op for munden af dem, der skulle have af vinen, og har givet dem det direkte. Her har vi døbefonten, som er det ældste inventar, vi har i kirken. Den er fra romansk tid, fra vel 1100-tallet. Og hvis vi så kigger videre op, lige over døbefonten, der hænger så det næstældste, vi har i kirken. Det er et krucifiks fra unggotisk tid, fra omkring 1275. Og går vi så tilbage igen til døbefonten, så ser vi selve dåbsfadet, som er fra 1575. Og vi har motivet nede i dåbsfadet. Vi kan se, der er godt slidt. Det er Adam og Eva og syndefaldet. Og vi kan både se træet og slangen og Adam og Eva, som står rundt om det. Her på væggen, der hænger en bispehelgen, som er fra 1425. Den har oprindeligt været del af en altertavle, og den er fremstillet af den såkaldte Lundmester. Og jeg var i Wien her i forrige uge, og der kiggede jeg sådan en ekstra gang, fordi der så jeg altså på et museum sådan en bispehelgen, der lignede helt utrolig meget. Og jeg ved ikke, om det kan have, den kan have den samme oprindelse. Men altså denne her fredsgestus var jo meget almindelig, så måske er det bare det. Det er så prædikestolen i Orte Kirke. Det er et renæssanceværk fra 1625, og det er faktisk en meget flot prædikestol. Vi har på siderne de fire evangelister. Først Matthæus. De kommer i samme rækkefølge, som de gør i Nye Testamente. Først Matthæus, så Markus, Lukas og Johannes herovre på siden. Som fru Birgensen, ved du, hvilket liv der har været i sognen før i tiden? Hvor mange forretninger var der? Ja, jeg kan sige, at indtil efter 2. verdenskrig, der var mange mindre virksomheder og butikker. Men op igennem 50'erne, der skete der en udvikling, som betød, at mange af disse små virksomheder gradvist forsvandt. Jeg kan nævne, at her i Frøbjerg har der været smed, og det er sådan set den virksomhed, som bevares længst indtil op i 70'erne. Så var der karetmager. Ja, det lyder jo lidt gammeldags, men det er en virksomhed, som både restaurerede møbler og især vognhjul, fordi det var meget betydningsfuldt tidligere, da alle landbrugsvogne og redskaber, de havde træhjul med jernbeslag. Det var hjulmanden, der fabrikerede dem, og han var blændende dygtig til det. Og går vi længere hen i byen, så havde vi også købmand, eller to købmand faktisk, og en damefrisør, herrefrisør. Og så havde vi jo selvfølgelig forsamlingshus, og brugsforeningen kom jo til i forrige århundrede og voksede sig stor ind til nu her i 80'erne, hvor den måtte forsvinde på grund af udviklingen. Og længere ude i byen, der havde vi en bødker. Han lavede dritler, smørdritler til mejerierne, og det stoppede først op i 60'erne. Og vi havde bageri, vi havde en bager, vi havde slagter, hjemmeslagter. Så der har været mange små og virkelig gode virksomheder her i Frøbjerg. Men i dag, der er faktisk, ja, der er en ny stor virksomhed, Reitex, der er kommet. Og det er selvfølgelig dejligt, at der er en virksomhed, der kan
give noget beskæftigelse i området. Men ellers er der tilbage Frøbjerg Samlingshus, som er overtaget af Frøbjerg Festspil. Og det går jo i hvert fald indtil nu fantastisk godt. Der er mange, der er med i festspillet, og frivillige arbejde, det gør jo, at der er en god økonomi, og de har virkelig klaret det flot med Frøbjerg Samlingshus, som har fået en ansigtsløftning, så det batter. Så det er jo dejligt at komme i dag, og det fungerer stadig som samlingshus, for det hedder Frøbjerg Samlingshus og blev bygget i 1926. Jeg skylder at fortælle, at i 1930, der blev Frøbjerg Bavnehøj, kan man sige, begavet med en hal. Og grunden til, at jeg bruger ordet begavet, det var, at der var nemlig en meget, meget stor udstilling i Glamsbjerg. En erhvervs- og industriudstilling i sidste 20'erne. Og der havde de bygget en mægtig hal, som så skulle rives ned. Men hvor skulle de stille den op igen, for den var for god at skrotte. Og der fandt man ud af, at her på Vestfyn, der var Frøbjerg Bavnehøj det rigtige sted. Og derfor blev den placeret på Frøbjerg Bavnehøj. Og indvielsen foregik den, jeg tror det var den 11. maj 1930. Og de første gymnaster rykkede ind i 32, tror jeg, der var i april måned. Og, der kan man godt undre sig over at sige, at april, det er jo en lidt kold tid måske. Men de har jo lavet gymnastik hele vinteren, og nu er de jo glade for at få lov til at vise, hvad de kunne. Tidligere var der gymnastikopvisninger, de var altid hen på sommeren i juli og juli måned, hvor vejret var bedre, og det foregik op på pladsen op bagved. Men denne hal, som blev bygget dengang, folk tror det ikke, når jeg siger, der var plads til 2.500 sædepladser. Det var helt fantastisk. Jeg har oplevet, og det er der mange her omkring, der også har oplevet, den brændte desværre sidst i februar 1959. Og så forsvandt sådan set en æra med den. Og så blev der herefter selvfølgelig bygget mange, mange haller rundt omkring på Vestfyn, så savnet var jo faktisk kun de første år, men der savnede man virkelig den hal, for den var et samlingssted. Ja, vi er her i Frøbjerg Samlingshus, og jeg vil gerne høre, hvordan opstod ideen med at lave festspil i Frøbjerg? Den opstod ved, at nogle kommunalbestyrelsesmedlemmer havde fundet på, at Bavnehøjen skulle bruges til at lave sommerspil på. Den oprindelige idé var faktisk, at det skulle være nogle egnsspil med nogle forhistoriske indslag og sådan noget. Det faldt forholdsvis hurtigt, den idé, men at der skulle være et sommerspil her, det var en kendsgerning, og det kunne der godt efterhånden samles opbakning til. Men det var en hård kamp for de der kommunalbestyrelsesmedlemmer, meget hård. De var i en periode selv bestyrelsesmedlemmer i den her butik, for at sikre, at det blev til noget i det hele taget. Hvornår startede I? De har nok startet op i 84, vil jeg tro. Og hvornår blev det første stykke så? Det første stykke blev opført i 85. Og derfor så har vi så også 20 års jubilæum i år. Og så overtog I for nogle år siden Samlingshuset. Hvorfor gjorde I det? Samlingshuset havde økonomiske vanskeligheder på det tidspunkt, som så mange andre samlingshus har haft, og måske stadigvæk har. Og det startede egentlig med et samarbejde, fordi vi manglede prøvelokaler, altså til at starte prøverne op, skuespilprøverne. Der manglede vi prøvelokaler, og så fandt vi ud af, at det kunne vi godt slå sammen, og så kunne vi på den måde have et samarbejde. Det samarbejde var lidt vanskeligt. Især da vi så blev enige om, at vi overtog driften af huset, fordi at der blev lokalbefolkningen altså godt nok bange for deres forsamlingshus. På trods af løfter og så videre om, at de skulle sandelig nok få lov til at beholde deres forsamlingshus, så de kunne holde deres lokale fester og bankospil og kortspil, hvad der ellers er her. Og det har jo så vist sig at holde stik, altså de har stadigvæk deres forsamlingshus.
Og I har også bygget en del til på selve samlingshuset? Vi har bygget meget til, ja. Da vi efterhånden sneg os hen til, jeg kan ikke huske årstallet, men vi fandt i hvert fald hurtigt ud af, at vi manglede et sted, hvor vi kunne sy kostymer og lager kostymer. Vi manglede et sted, hvor vi kunne have et kontor, en kopimaskine og noget stående. Vi manglede et foreningslokale, sådan så at man kunne mødes et sted i foreningsregi. Og det er så det, vi har fået i dag, og som vi er meget, meget glade for. Og stolte af, at vi kunne, at vi på derværende tidspunkt kunne bygge så meget, som vi rent faktisk gjorde. Det er så det, der er problemet i dag. Det nærmer sig, at det er for småt. Og hvad så? Ja, men det må vi så se på, hvad vi finder ud af. Men ting tager jo tid, og vi er sådan så småt i gang med at prøve at tænke på, hvad kan vi finde på? Hvad kan vi gøre for at få bedre plads til vores aktiviteter? Vi kan godt se, at kommunen også bruger os en lille smule, og det er de meget velkommen til. De er faktisk meget velkommen til at bruge os meget mere i deres markedsføring af kommunen eller området i det hele taget. Vi kan så håbe, at den her kommunalreformen, den vil gøre, at man også i storkommunen vil bruge Frøbjerg og også Frøbjerg Festspil som en løftestang eller som et reklameindslag i kommunen.